Hvis du fik en god idé, vil du så kvitte dit faste job og etablere egen virksomhed? Det spørgsmål svarer langt hovedparten af danskerne nej til. Vi tør nemlig ikke springe ud som iværksættere. Kun hver fjerde dansker tør sige sit job op og blive selvstændig. Vores naboer i Sverige og Tyskland er noget mere modige. Her svarer over 30%, at de er villige til at blive iværksættere. Og hele 94% af kineserne er klar til det. Men de er her, iværksætterne herhjemme. Og vi har mødt en, der har taget chancen. En lille lejlighed i Herning sidder en iværksætter og lægger sidste hånd på det computerspil, han har arbejdet på de seneste 2 år. Jeg har været vågen i 34 timer nu. Men det gør jeg ikke så meget, når man arbejder for sig selv. Det er ikke lige til at se det, men fra drengehyblen i Herning styrer Frederik Schreiber 35 medarbejdere fordelt over hele verden. I de seneste 9 måneder har han ingen indtægt haft, så det koster at ville skabe sit eget. Lejlighed på lånte penge, og jeg lever af pasta og en stor opvask. Så det er det, det koster, men det er det hele værd. Kun få danskere tør springe ud som iværksættere, som Frederik Schreiber, viser en undersøgelse fra Dansk Erhverv. Ja, vi kan jo desværre se i vores undersøgelse, at alt for mange danskere, de er nogle tryghedsnarkomaner. Fordi der er rigtig, rigtig få danskere sammenlignet med kinesere osv., som forestiller sig at være iværksætter. Ifølge Dansk Erhverv er vi i Danmark afhængige af, at flere gør som Frederik Schreiber. Der er nødt til at være noget dynamik i økonomien. Der er nødt til at være nogle nye virksomheder, som hele tiden napper de etablerede i haserne. Og så dør der jo hele tiden virksomheder, så der er nødt til at komme nye til. Ellers så bliver vi fattigere. For Frederik Schreiber ser det ud til, at den chance, han har taget, betaler sig. Computerspillet Rise of the Triad udkommer om 2 uger, og det er allerede før udgivelsen populært. Ja, vi kommer helt sikkert til at kunne leve af det her. Vi har lagt på top 10-listen i en uges tid på pre-orders på Steam, verdens største digitale butik. Så vi skal til at starte studiet op nu her, og det bliver helt fantastisk. Indslaget her er lavet i samarbejde med vores kolleger.